Mode er et begreb, der opstår, når en større gruppe af mennesker synes godt om det samme. Men hvordan bliver det besluttet, hvad der skal være populært og hvad der skal være in? Og har vi alle en forskellig opfattelse af, hvad der er moderne? Hvad bruges mode til? Kan det være et værktøj, vi bruger til at udtrykke os selv med? Og går alle op i at skabe en stil? Eller er mode egentlig bare overflødigt for nogen? Vi har spurgt en række piger om dette, for at blive klogere på, hvad mode egentlig er. Jeg tror lidt, at jeg har sådan 2 forskellige stil. Jeg har både en, hvor det sådan er, at jeg godt kan lide at være afslappet og have en t-shirt på. Og så er der nogle dage, hvor jeg godt kan lide sådan at være lidt mere feminin og have smykker og en skjorte eller en eller anden pæn bluse på. Når jeg skal til fest, så kan jeg godt lide at sådan dresse mig lidt op og have kjole på, eller en nederdel, eller en fin trøje, eller et par bukser og en eller anden glimmerbluse eller et eller andet. Jeg tror ikke rigtig, jeg har noget sådan specielt forhold til mode. Jeg går egentlig bare lidt i det tøj, jeg har lyst til, om det så er fint eller mindre fint. Mode for mig, det er sådan, jeg kan godt lide at sådan vise min personlighed, så altså hvem jeg er og hvordan jeg er som person. Jeg er meget ordentlig menneske, perfektionistisk, og det kan jeg godt lide at vise sådan udtryk i min stil. Jeg har ikke rigtig nogen stil. Jeg er bare sådan lidt, bare på, hvad jeg har lyst til. Nogle gange kan jeg godt lide sådan at have en løs kjole på. Andre gange kan jeg godt lide at have bare sådan en langærmet trøje og et par stramme bukser på. Jeg går ikke rigtig op i, hvad der er mode. Eller jo, men det er ikke sådan, at jeg sidder og kigger runways og tænker, fuck, jeg skal have det nyeste af det nye. Hvis der er noget, jeg synes, der er fedt, så går jeg nok ud og køber det. Altså, det er ikke sådan, at jeg går efter at ligne nogen specielt. Altså, jeg har ikke rigtig noget stilikon. Jeg tror, min stil den er meget sporty og afslappende. Altså, jeg kan godt lide at gå i sådan sneakers, og så nogle hullede bukser og en sweater, og så bare en anden basic trøje indenunder. Jeg kan godt lide, at mit tøj det skal være bestemte mærker og sådan god kvalitet. Min stil den er meget feminin. Jeg kan rigtig godt lide at gå med smykker og kjoler, og sådan have fint tøj på sådan med skjorter og sådan lidt finere kjoler, sådan normalt. Min stil den er meget sådan personlig. Jeg har sådan selv sammensat den. Jeg har ikke bare sådan fundet inspiration sådan fra nettet og sådan noget. Det er sådan, hvad jeg godt kan lide at gå i, jeg går i. Hvis jeg skulle beskrive min stil, så vil jeg sige, at den er klassisk, sofistikeret og så med et hint af feminitet. Altså mode for mig er at udtrykke ens personlighed igennem ens stil. Det går jeg meget op i, at min personlighed er reflekteret i den måde, som jeg udtrykker mig på sådan med tøj. Ej, det er ikke fordi, jeg udtrykker mine følelser, men mere min personlighed. Jeg går meget op i at se ordentligt ud og se velklædt ud og se meget sådan ambitiøs og fornuftig ud. Fordi det sender et godt signal omkring, hvordan jeg er som person. Jeg går rigtig ofte i skjorter og blazers og i det hele taget meget sådan klassisk tøj. Og så kan jeg også rigtig godt lide at gå i kjoler. Jeg ejer 83 kjoler.